Nej, jeg har lige fået shipment. Nå, uheldigt. Nej, Jo, er du sindssyg? meget Det er sgu da ikke uheldigt. Nå. Jeg kommer. Sådan. Fik du begge? Ja! Hvorhen? Jamen, så er jeg i gang med at kaste en nade. Shut the fuck up. Kæft. Fuck, hvor er jeg syg, mand! Sådan. Oh shit. Shit, det skulle jeg ikke. Ramse. I know. Lige nu kører jeg rundt i en tank, fordi at det virker.